Okay. Her på start af siden, der kan man se de forskellige videorapporter. Når nu er jeg engang færdig, så kommer min også til at stå der et eller andet sted. Så har Victor skrevet sådan en fin kommentar. Ja, kendt den virker ikke. Så har vi noget om vores HR-politikker, altså om arbejdsmiljø og trivsel, hvor der man sådan kommer ind på sådan noget med indflydelse, frihed og ansvar, som er de 3 keywords, når det gælder elevernes trivsel. Og så noget om klassens faglige tilbud, og så noget om studiemiljøet og mangfoldighed. Så har Mikkel lavet et interview, det kan vi lige se, sådan der, som handler om sådan noget med, hvorfor det er, man kommer i skole, og hvornår det er ok ikke at komme, og så lidt mere detaljeret om, hvorvidt det er ok til en emotionel fridag, altså dårlig humør eller sådan noget. Og så kommer vi også lidt an på, hvordan vi kunne gøre det mere attraktivt at komme op om morgenen, og hvad hedder det, de andre i klassen, og hvad lærerne kunne gøre for, at det sådan skulle blive bedre. Og så er der en strategi over klassen, som, lige her der er der 6 trin. Den kunne være spændende at gå fat i. Det handler om, at langt størstedelen af den, altså målgruppen, altså som er klassen, de vil være plus B og plus R. Altså de vil finde infoen relevant, og de har et behov for den information. Så de, altså, som der står, målgruppen forholder sig positivt og aktivt til relevant info. Det vil sige, at de har nemmere ved at blive, at modtage sådan en slags form for, ja, de vil have nemmere ved at få noget ud af den her hjemmeside. Men som vi også skrev, så er der også nogen, som ikke har, som mener, at det der med information, det er ikke nok. Der skal ligesom noget mere til. Ja. Det er det så. Ja, okay. Det er noget billedet, Markus har lavet. Der mangler lige noget andet. Det er det der billede, man sådan lidt kan se her. Som handler om, at vi ligesom får klassen med og får et godt slogan med. Og så at kunne vi godt tænke os nogle stole, som var sådan lidt linket